Jeg ved godt, hvad I tænker nu. What? Allerede en ny episode af Common Premier League. Og ja, yeah. Let's go. Og ja, jeg så dig godt. Og du ved godt, hvem du er. Dig, der skrev, at der sikkert gik 14 dage, før jeg ville uploade en episode igen. Hvad siger du nu? Med en spøj til side, vi skal selvfølgelig bare hoppe straight back in it, som man siger. Og ja, vi har simpelthen, vi kan se her, vi fortsætter jo sjovt nok, hvor vi slap fuldstændig. Vi har Real Madrid i en lille venskabsturneringskamp her, og det her, det er en god måde for os at teste det her verdensklasse på mod de gode hold, fordi det gjorde jeg før mod Montpellier i sidste episode, og ja, der blev de kørt rundt, så det, igen, det bliver spændende at se nu, om det rent faktisk kan gå mod et stærkere hold her. Problemet er selvfølgelig så bare, at mange af vores spillere er sindssygt trætte, og jeg ved så ikke, hvad jeg skal sige det her udopstegn her. Hvis der er nogen af jer, der ved det, så må jeg egentlig meget gerne sige det, for jeg ved det faktisk ikke helt, men vi skal selvfølgelig lige have nogle udskiftninger her, bare lige for en god ordens skyld. Vi skal få en Hudson Odoi der, og hvad kunne man ellers gøre? Smid en Mason Mount ind, sagtens. Forsvaret er også forholdsvis nemt at udskifte, kan man sige, ind der, og ind Tomori der. James kan vi smide på højre bakken, så har vi sådan næsten fuld energi på mange af vores spillere, men spørgsmålet er, om vi kunne lave en enkelt en mere også. Vi kunne selvfølgelig smide Tammy Abraham op foran. Igen, det er ikke ligefrem perfekt, at vi gør det mod et hold som Real Madrid. Jeg tror, vi er nødt til at starte med Tammy op foran. Og så må vi simpelthen bare skifte ud løbende. Jeg tror også lige, vi skal have. Vi må næsten have nogen. Nej, jeg har simpelthen ikke flere. Wow. Jeg har ikke rigtig flere muligheder end det her. Det er lidt vildt alligevel. Hvordan kan spillerne være så trætte? Det forstår jeg egentlig ikke. Men okay. Spændende. Nå, anyways, det bliver holdopstilling. Sådan der. Der er ikke så meget at gøre ved det. Lad os bare hoppe ind i kampen. Indlægget der, det er farligt, Benzema, så står den 1-0, oh my god. Der har seriøst ikke været det eneste, der har ikke været noget som helst i den her kamp her indtil videre, udover at vi har haft bolden basically næsten hele tiden. Og så er den der faktisk chance i kampen, det er selvfølgelig Remedy, der står random indlæg, og vi ved godt, der er alle sammen i FIFA 21, ja. Der sidder den der bare. Det er godt spillet. Come on. Hvordan kommer de igennem til den chance der? Det er jo også bare vildt. Ja, så kører de igen her i Madrid. Svært at følge med. I får afslutning stadig igen her. Halløj bliver der fløjtet til her. 1-0 til Real Madrid. Og ja, igen, der var ikke fordi der var nogle chancer, men den første halve time, der sidder jeg basically, jeg har bolden hele tiden. Jeg kan bare ikke komme igennem deres fucking forsvar. 45 minutter, eller 30 minutter spillet, og så scorer de til 1-0, og siden der, så er det bare dem, der har alle chancerne. Så ja, vi skal lave en udskiftning, og den oplyser jeg selvfølgelig, og ja, jeg har ikke engang, det skulle måske have taget med på bænken nogle andres. Jeg har simpelthen taget to angriber med. Hold kæft, hvor er det åndssvagt lavet. Oh well, vi sætter Tammy Abraham ind i stedet for Timo Werner op foran, og det må blive det. Jeg har en spark til Real Madrid her. Vi har lagt den der, og vi ved at på Jørgens Park igen, hovedstød, de bliver farlige hver gang. Et minut lagt til, det skal være sidste mulighed det her, og ja, den aflevering I lige så der, hvis vi lige kan få fløjt af her en gang måske. Fløjt af, dommer? Nej, vi skal lige have den op. Ja, vi skal lave den på deres banehalvdel først selvfølgelig. Ja, god mening. Ja, den aflevering I så jeg lavede lige der, hvor det var til at starte med, det er literally sådan alle mine afleveringer i den her kamp, jeg synes, like, det er virkelig, virkelig insane. Vi havde ikke en skud på mål, og du kan se, I kan se, at afleveringspræcisionen var 78%. Det var forfærdeligt. Det var altså fuldstændig latterligt. Jeg har honestly aldrig set noget lignende. Jeg vil så sige, vi fik testet nu verdensklasse mod et okay hold, eller et godt hold, kan man så roligt sige, at Madrid er. Og det var egentlig fint at prøve nu. Man kan så sige, jeg tror egentlig, at det ville have været en anderledes kamp, hvis jeg trods alt havde den fulde, altså den rigtige holdopstilling. Men det, jeg tænker, der skal ske, det er faktisk, at vi skal have prøvet med noget nyt, en ny holdopstilling. En, jeg er glad for at bruge i Ultimate Team i hvert fald, og det er simpelthen den her 4-1-2-1-2 formation. Problemet med den er, at det offrer mange af vores det kommer til at ofre mange af vores midtbanespillere, som vi har mange af, og det kræver også, at vi har to, hvad kan man sige, gode angriber, og det vi har egentlig kun Timo Werner. Så den her skal jeg lige få prøvet, så jeg kan få arbejdet mig rundt om, men jeg tror, at den her formation her har sindssygt meget potentiale i hvert fald. Ellers
Så er der en anden mulighed. Det er den her 4-1-2-1-2 smal, hvor vi så i stedet for kører noget Pulisic op foran. For eksempel, det kunne man godt, eller Havertz op foran. Det var også den, vi kørte sidste år nemlig. Det bliver den eller 4-1-2-1-2, den brede version i hvert fald med kanter. Jeg vil i hvert fald rigtig gerne give et bud, eller et skud, hedder det, den her formation. Jeg ved ikke helt præcis, hvordan vi kommer til at gøre det endnu, men det kan vi selvfølgelig altid sidde og lege lidt rundt med, men jeg kunne godt forestille mig, at det var noget i den her stil, vi kommer til at køre. Det vil sige, ud af alle de her tre spillere her, som jeg har vist i sidste episode, som jeg godt kunne tænke mig at købe til den defensive midtbane, så er den mest oplagt nok at gå med Zakaria, fordi han er, hvad kan jeg sige, Casemiro er lidt ældre, meget dyr, Ndidi er fra en, hvad kan man sige, en rival, altså en, i hvert fald en... En liga-rival, en top 4-rival, kan man sige, i hvert fald i virkeligheden. Og Zakaria, han er så selvfølgelig bare den åbenlyse både. Og plus han kan også spille, hvad hedder det, CB, hvis det endelig er. Så jeg er stor fan af ham. Jeg tænker, vi prøver at afgive et købstilbud. Man kan simpelthen betale 84,3 millioner for hans frikøbsklausul. Ellers tak, jeg vil hellere prøve, om jeg kan få ham her i stedet for. Som sagt, hans værdi stod til at være sådan 47,5 mil, tror jeg det var. Nu får vi altså se det her. Jeg ved godt, det ikke er nyt, det har været der før, men det er første gang i den her karriere, hvor vi prøver at gøre det. Den her gang, jeg skal nok springe mange af cutscenesene over, men fedt. Vi mødes altså med hans, eller med, ikke med hans agent, men med klubben her. Klubbens, ja, det må være deres træner. Spørgsmålet er, hvor meget vi skal give. Fordi jeg føler 50 mil er for lidt. Jeg vil nok prøve at fyre 55 mil afsted. Og så forhåbentlig City. Ja, nu må vi se, hvad der sker. Men jeg tænker, vi prøver først og fremmest at gøre det. vi vil gerne købe Zakaria for 55 millioner euro. Kan vi blive enige om det? Okay, lad os gå. Lad os se, hvad han siger. Lad os se, om han bare vælger at sige fuck off og så smut. De vil have Kovacic og 18 millioner. Nej, det kommer ikke til at ske. Så skulle det være... Hvem kunne vi ellers give, hvis de nu vil have en midtbanespiller med alligevel? Hvem skulle det så være? Så skulle vi kunne prøve Bakayoko. Lad os se, Kovacic, hvor meget er hans værdi? 47 mil. Så hvis vi nu giver en Bakayoko i stedet for som er 20, og så tilbyder vi, lad os sige, så prøver vi at sætte den på 40 den her gang. Lad os sætte den på 40 mil og Bakayoko. Altså, det, vi prøver, at vi lige skal komme af med ham, fordi Bakayoko er en spiller, vi skal af med. Anyways, der er no way at gå ind med Kovacic. Det kommer simpelthen ikke på tale. Ikke for bare at få fat på en Zakaria her i hvert fald. Lad os se, hvad de siger. Det er et bedre tilbud. Det kan vi godt blive enige om. Lad os holde kontakten. Farvel for nu. Let's go. Okay. Super, lækker start, lækker start her i hvert fald. Spørgsmålet er så, ja, vi skal vel egentlig bare til at forhandle hans løn. Lad os gøre det. Eller hans løn, siger jeg, men selvfølgelig hans kontrakt. Ikke nok bare hans løn, men okay. Hans rolle kommer til at være vigtig spiller. Det kan jeg godt gå med til. Jeg føler, det er lidt højt sat, men det må vi tage med. Jeg føler, jeg er bange for, hvis jeg gik ned på rotationsspiller, så ville han simpelthen sige nej tak. Hvilket jeg egentlig også sagtens kan forstå. Så jeg håber, at vi kan få det til at fungere på den måde. 5-årig kontrakt, det, altså, ja. Yeah, altså, det, jeg kunne ikke være mere ligeglad. Det gør mig ikke spor, at vi giver ham 5. Regner på nu tidspunkt ikke med at få en frihedsklausul til sin kontrakt. Jeg går ud fra, det okay med jer. Ja, det er fint. Helt fint med mig. Der er ikke nogen intention om at sælge ham. Anyways, så... Okay, lad os få snakket penge her. Han får lige nu 44.500. I ugen må det være. Og hvor meget kan vi give ham her? Vi burde næsten gå højt op, ikke? Skal vi prøve 100? Men hvor meget har jeg sat den til der? Ja, okay, jeg tror, det var den forkerte, jeg var inde på der. Jeg tror, jeg har givet ham 100 millioner om ugen. Det var selvfølgelig ikke det. Det var 100.000 om ugen. Det er basically en fordobling. Og mere til af hans nuværende løn. Så hvis han ikke er tilfreds med den, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Vi ville til at tilbyde Zakaria en ulund på 100.000 euro. Lad os se. Ja tak, selvfølgelig vil vi gerne komme med til det. Han er jeres. Let's go. Kom så. Det er rimeligt tilbud. Let's go. Zakaria 100.000 euro om ugen. Det er sikkert meget. Jeg har ikke rigtig styr på det. Men jeg tager det gerne. Og hermed har vi altså officielt den første signing i hus i
den her serie her. Zakaria, mine damer og herrer, og sikkert based, vi har fået fat på her. Det kan være vist ikke herske bare den mindste tvivl om. Og jeg er sådan lidt spørgsmålet om, han skal være en CDM, eller om han skal måske omskoles til noget CM i stedet for at komme op og spille lidt med Kovacic og Jorginho i stedet for. Det kunne være en mulighed i hvert fald, fordi vi har helt sikkert brug for flere muligheder der også, så det kunne være noget, vi ville kigge på i hvert fald. Okay, vi har fået et bud her fra Parma, som simpelthen har budt på Matt Miazga, som er en spiller, jeg rigtig gerne vil af med, som jeg gav udtryk for i sidste episode, og det her er så komisk. De er villige til at tilbyde os en spiller og 370.000 euro, og jeg har det sådan lidt, kan vi ikke bare nøjes med at få euro, altså, I mean, kan vi ikke få pengene, fordi, for det første, jeg aner ikke, hvem fuck ham der er, det kan være en eller anden sindssygt based, ham der, Laurini, som de tilbyder, nok ikke, men altså, jeg har det sådan lidt, kan vi ikke, altså, jeg vil bare gerne, egentlig, bare en højere bakke end den, nej, altså, kan ikke bare tage med jer, altså, jeg prøver lige at gøre noget her. Jeg går lige til forhandlingen en gang. Og så er det så her, jeg gør sådan her. Så er han fjernet. Det kan vi lige godt gå med til. Vi er desværre ikke interesseret i et spillerbytte. Så ja, I får en 24-årig centerback. 71 rated fra Chelsea. Ved hvad? Nå, okay. Ja, okay. Jeg tror lige, han sagde, at vi ønsker ikke at fortsætte forhandlingerne. Han siger, at selvfølgelig er de med. De er fresh. Let's go. Så de får en spiller til 370.000 euro. Hvilket er latterligt billigt. Men altså, jeg er da bare sådan lidt... Jeg vil egentlig bare gøre det af med ham. I'm sorry. Jeg må det egentlig være forfærdeligt at være med Jaska i den situation, der er. My man har bare... Ja. Han er blevet mishandlet. I'm sorry. Men nok snak om det. Vi skal ind i vores sidste gruppekamp her, som vil egentlig... Den kan godt gå ind og blive en lille smule afgørende for os, fordi som stillingen ser ud lige nu, så ligger vi af point med Montpellier. En del anden plads. Lige når vi har en bedre målscore, ellers er det fordi det indbyrdes, fordi vi slog dem jo 4-0 i første kamp. Vi har Leipzig, som så simpelthen har tabt begge deres kampe, og Real Madrid, som allerede er sikret at gå videre, som så de skal så selv mod Montpellier. Så jeg står sådan lidt med den fornemmelse af, at alt andet end en sejr her, det er ikke godkendt. Okay, jeg tror faktisk lige, at jeg har fundet ud af, hvad det her den der udråbstegn er ved spilleren. Det er simpelthen, når de spiller en forkert position. Hvilket selvfølgelig giver god mening, nu jeg tænker over det, så ja. Ja, I guess, vi må prøve at se, om vi kan få omskolet politisk til en angriber. Det kunne sagtens altså gøre. Who knows? Vi skal i hvert fald have sådan en holdopstilling her, og Ben Chilwell, han er godt nok færdig, mand. Hold da kæft, vi sætter selvfølgelig en Alonso ind i stedet for. Og... Tror jeg faktisk bare, det er det. Så jeg vil få altså debut med den nye holdopstilling her. Igen, prøve noget nyt, og det er sådan set også Werner, der skal møde sin gamle klub. Okay, interessant. Ja, lad os se, hvordan det kommer til at gå. Ej, det er ret træls, han kommer igennem på den der. Hvordan? Jeg vil gerne høre, hvordan fuck han kom igennem der. Det var godt nok godt svagt. God bold i dybden til Sabitz, og der Silva skal selvfølgelig bare ud til ham. Får presset ham langt ud, og han går simpelthen bare igennem Silva. Okay så. Og vi får ikke clearet bolden ordentligt, og det giver en chance. Åh, det er forfærdeligt, det skal være sådan. Jeg hader det virkelig, men okay, vi er nødt til at prøve noget nyt her. Skifter en Havertz op på angriberpladsen i stedet for. Og så tænker jeg, at vi smækker en Sige igen på offensiv midt i stedet for. Vi er nødt til at prøve noget nyt her. Det er sindssygt godt spillet, og spørgsmålet er, hvad er den rigtige beslutning at gøre her? Det er simpelthen en Jorginho, der får den. Seriøst. Hver eneste gang, jeg har haft et angreb, så har Jorginho været med, og det skal han bare lade være med. Det er altid ham, der får bolden, og det er en forkert spiller. Det er simpelthen en forkert spiller. Men okay, vi får en afslutning af sted, og det, jeg kan godt hilse at sige, at det er gået meget bedre, siden vi lavede de her ændringer her i halvlejen her. Så forestil lidt tættere på en ny holdopstilling, kan man sige. Eller, tættere på ideen om, hvad den rigtige holdopstilling er. Så har vi Havertz, lægger den ind til Timo Werner. Og så skal der være kasse. Come on, Werner. Let's go. It. Thank fucking God, dude. Øj, hvor er det en... Det var en sindssygt hård første halvleg, men her har jeg virkelig siddet på det, og det er fuldt fortjent, vi kommer på 1-1 her. Altså. Virkelig, virkelig fint spillet, og det ligner, vi har fundet vores makker på op foran i hvert fald. Så langt, så godt. Godt, at Werner kommer i gang her også. Virkelig fint. Tænker bare lige for en god ordens skyld, laver vi lige et par udskiftninger her, fordi... Why not? Vi kan lige så godt bare bruge alle sammen.
Reece James ind her. Og måske ikke lige angriberen så. Nej, okay. Lad os glemme det. AC kommer ind der, og så tænker jeg, at vi skulle måske give en debut til Zakaria her, i stedet for en Jorginho. Vi prøver det. Spørgsmålet er, kan vi få den med her? Vi har en U. Vi har bolden nu. Okay. Fint her. Zakaria, første boldberøring for klubben. Let's go. Lægger den lige af til Alonso. Det er lækkert lavet, det der. Alonso. Ind til en Kai Havertz, som bliver væltet og ikke noget. Vi har bolden endnu. Okay. Spændende. Ziyech får den med her. Og bliver vi scorer. Nej. Hvor er det klamt. Men jeg tager det så meget gerne med der. Det fortjener vi eddermame, efter at vi er blevet kørt rundt som de første halvleg. Jeg spillede bare en bullshit kamp. Hold nu kæft. Det er så også, jeg vil sige, det der... Det er så også træls, at han hopper over forsvarsspilleren, som egentlig bare lægger sig ned, og det forstyrrer hans skud fuldstændig. Så der var vi selvfølgelig også lidt uheldige, men at vi får den igen der, den ligger lige til ham. Altså, ja, vi får lidt heldet med os der, men det skal der også være plads til. Ja, og der er vel bare lagt 2 minutter til her, som stille og roligt løber ud i sandet. Ja, det var en farlig aflevering, vi lagde ind der til Zakaria, men hey, let's go, vi vinder 2-1 i vores sidste gruppekamp her i den her, lille... sjov turnering, der er kørende den her, hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder, en venskabskampsturnering, en preseason tournament, jeg tror, det er det ord, jeg er lidt efter, ja. Igen i første halvleg er vi godt nok sat meget af, men hold kæft, hvorfor vi reparerer det i anden halvleg, vi kan også bare se, os der har alle skuddene til sidst, og boldbesiddelsen får vi da også indhentet en lille bitte smule, så hey, let's go. Og vi hopper direkte videre her, vi kan se, vi lige har fået nogle ekstra penge, på grund af, at vi går videre, yay, woohoo, hvor er det bare lækkert. Og så har vi modtaget bud på Barbara Raumann fra, Real Betis på simpelthen, hvad var det lige bud? Det var 7,2 millioner. Det er mange penge. Ja tak, siger jeg til det. Og som I kan se, så har vi altså semifinalen mod Villarreal i næste kamp i den her venskabskampsturnering her. European International Cup, kan jeg se den hedder. Selvfølgelig, den gemmer vi til næste episode. Men ja, hey, ikke dumt. Vi går videre fra gruppen for vores sejr her, for lidt mere styr på holdopstillingen her også. Og vi har simpelthen også officielt fået hentet vores første signing i hus. Så alt i alt, sindssygt positiv episode. Men ja, som sagt, det bliver altså det for den her episode her, som allerede er ude kort efter, jeg lige har uploadet den sidste. Come on, den skal vi sgu have et like for. Kom nu. Så må vi selvfølgelig bare håbe, at jeg kan fortsætte stimen til næste gang også. Det må vi se på. Det håber jeg, at det satser sig obviously på. Nu må vi se, hvad der sker. Men ja, udover det, så er jeg altså gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I har en ny video her, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.